en erklæring efter løsladelsen. Den gik sådan her. Jeg er selv sagt glad og taknemmelig for Østre Landsrets afgørelse. Jeg vil også gerne takke personalet i Hillerød og Rest for god behandling. Det fremgår altså af en erklæring fra Lars Svendsen, som advokaterne Lars Kjeldsen og David Neutski Wolf har formidlet i mail. Vi kan da sige, at vi går efter at få en kommentar på den her løsladelse af spionchef Lars Svendsen fra nogle af de ordfører, der beskæftiger sig med den slags på Christiansborg. Og vi har et interview med Hans-Jørgen Bonnichsen, altså tidligere chef i PET. Det bliver klokken 20 minutter over 8 her til morgen. Klokken er 2 minutter i 7. Et togselskab